bare tage og blæse, så det kan høres rundt om jorden. På hele verden blæser vi. Det er lige, hvad jeg kan lide. Jeg giver dem et portræt, et halvt minut. Så dukker kattehoveder frem. På Skats trompet har samlet dem, mens lygten skinner på din vej. Og tonerne fortryller dig. Hvem vil ikke, hvem vil ikke, hvem vil ikke gerne være kat? Hvem vil ikke, hvem vil ikke, hvem vil ikke gerne være kat? Hvem vil ikke, hvem vil ikke, hvem vil ikke gerne være kat? Hvem vil ikke, hvem vil ikke, hvem vil ikke gerne være kat? Hvem vil ikke, hvem vil ikke, hvem vil ikke gerne være kat? Hvem vil ikke, hvem vil ikke, hvem vil ikke gerne være? Hvem vil ikke gerne være kat? Fordi en kat går ud på sjov hver eneste nat. Yeah. Så sødt, kære børn. De er sikkert allerede ude at svæve på det flyvende tæppe. De kunne dårligt holde øjnene åbne. Hvor har det været en spændende dag. Ja, må ikke. Og sikke en afslutning. Thomas, dine venner er vel nok vidunderlige. Jeg kan virkelig godt lide dem. Tja, det er måske lidt upoleret. Men hvis man nogensinde kommer i knibe, så vupti, så er det der. Og vupti, da vi kom i knibe, var du der jo også. Jeg må have haft en af mine heldige dage, skat. Du skal have 1000 tak, fordi du tilbød os husly her i din kvistlejlighed. Virkelig ret. Hør nu. Det er jo ikke lige fra en byens fineste kvarter, det her, vel? Nej, men har ret. Ja, det der mangler er måske lidt oprydning i hister her. Ja, måske en kærlig pute. Jamen, hvis du er interesseret i et job, så... Jubi! Mor skal til at arbejde for Monsieur Mally. Wow. Dine øjne ligner virkelig safirer. Oh. Det er vist noget værd, hva'? Nej, slet ikke. Kvinder kan godt lide at få komplimenter. Jeg mener selv den lille Marie. Ja, alle dine små killinger, Duchesse. Jeg er vild med dem. Og de er meget glade for dig. Men ved du hvad, de har brug for sådan en... Ja, du ved, sådan en slags far, ikke? Og Thomas, det vil være så vidunderligt. Min kære, hvis bare jeg kunne. Jamen, hvorfor kan du ikke? På grund af madame. Jeg kan ikke forlade hende. Jamen, madame. Jamen, hun er jo bare et menneske. For hende er I kun kæledyr. Nej. Det betyder langt mere for hende end det. Jeg er ked af det, min kære. Men vi er nødt til at tage hjem i morgen. Ja. Tja, du ved nok bedst. Men jeg kommer til at savne dig, skat. Og dine unge. Den kommer jeg også til at savne. Nå, der var vi lige ved at få en far. Ja.